Velkommen til X-Lab. Vi skal de næste par minutter igennem vores sikkerhedsregler og praktiske info. Og først og fremmest så vil vi lige kort introducere os selv. Et sted, hvor vi kombinerer teknik, design og programmering og prototyping. Og hvor vi ikke mindst kan udfordre dig og din skabertrang og kreativitet. Vi er placeret i lokale 0,097, som er på nederste etage. Vi er lige ved siden af Komposit og Materialelab, og det kan du finde inde på Navnhav. De ansvarlige i laboratoriet, det er Mikkel Bo Nielsen og Christian Perti. Og Mikkel han er sikkerhedsansvarlig i laboratoriet, mens Christian Perti han blandt andet er ansvarlig for Makerspace. Derudover så er vi der også en håndfuld piloter, som er til din rådighed for at hjælpe og guide eller blot besvare dine spørgsmål. Det er naturligvis ikke tilladt at tage hverken udstyr eller værktøj ud af X-Lab. Det betragter vi som teori. I X-Lab må der ikke medbringes mad eller drikkevarer. I stedet for kan du stille drikkevarerne, som du ses her, uden for X-Lab. Orden er en af de ting, der bare skal være i orden, for at vi alle får mest muligt ud af X-Lab. Derfor så har du ansvaret for udstyr, som du bruger, og det tilhørende arbejdsområde. Så helt generelt, der gælder det, at ligesom alle andre steder, så rydder vi op efter os selv. I X-Lab må der ikke udføres arbejde, der støver eller damper. Inden du tager udstyr i brug, så skal du have opnået passende uddannelse og eller godkendelse. Ved potentielt farlige forsøg, så kontaktes Mikkel Bo Nielsen for en sikkerhedsgennemgang, og så får I styr på det sammen. Og hvis du nu skulle komme til at ødelægge noget, så tag det helt roligt. Du giver bare os piloter besked, så ser vi på det sammen, og så ser vi, om vi ikke kan reparere eller skifte det. Generelt så skal du bare informere piloterne om eventuelle funktionsfejl. Alle personskader, dem indmelder du skriftligt til Mikkel Bo Nielsen, der er sikkerhedsansvarlig, og så sørger vi forhåbentlig for, at det ikke sker igen. Og det er desuden ikke til at arbejde alene i X-Lab. Så find din kammerat, eller sørg bare for, at I er to nede i X-Lab, og så skal du ellers bare slå dig løs. Til slut vil vi bare sige, at du hellere skal spørge os X-Lab-piloter en gang for meget end en gang for lidt. Så er du i tvivl om noget, så fyr løs. Vi er her trods alt mest for din skyld.